Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en sodavands blind test challenge. Og til det har jeg Bianca her. Hey. Og Andreas på den højre side. Hey. Så ja, jeg tænker bare, at vi skal komme i gang. Værsgo. Ja, så reglerne er ret simple. De får 20 sekunder hver til at smage den her sodavand. Og så skal I prøve at gætte på, hvad det er for en. Ja, så har vi den første sodavand her. Det skal lige siges, at de skal gætte på sodavand, altså de kan ikke sige bare sige Coca-Cola for eksempel. Det skal være, om det er cola. Ah, hold nu kæft. Det skal være mere præcis, hvad det er for det. Det er faktisk kun det uden sukker. Altså free. Hvad for dig? Bianca skal først lige have det før. Ej, på noget sukker kunne jeg godt. Nej, det er uden sukker. Du har fået din 20 sekunder. Vi har taget det svar. Bitch. Nå, Bianca, du får 20 sekunder. Til lige nu. Nu. Det smager ikke særlig godt. Er det den grønne faktisk kun? Den gode? Den dyre? Ja, nu shit. Er den dyre? Det er mere hvad for en faktisk kun det er. Nå, pis, det er den almindelige. Det er nu. Ah, fuck! Ja, det er. Yes, så har vi Bianca fået det første ord. 1-0-7. Tror jeg det er, vi har sådan noget, der drejer sig stadig nu. Yes. Så tager vi sodavand nummer 2. Det er Pepsi. Og det kan I lige se, hvad er. Jeg siger nok, det er Pepsi. Det lyder som en Pepsi. Det lyder som en cola. Hvad er cola på noget? Hvem starter? Nej, vi dufter nu. Og yeah. Andreas, du får lov til at starte. Må jeg lige få den? Med Christian. Det er sku. Og du får 20 sekunder fra nu af. Gider du, hvad der er med at trække? Det er appelsinvand. Det er Negronil, tror jeg. Eller det fandt sig nemmere. Så en. Stut. Har du svar? Endelig svar. Så kommer nu. Det fandt sig nemmere. Nej, det er squash. Du må ikke sige. Nej, det fandt sig nemmere. Så får du 20 sekunder fra nu af. Det var fandme svært, den der. Nej, det er den der dårlige Sprite, hvad fanden det er. Nå, det ser vi op. Nej, det er den dårlige Sprite, den der. Nå, dårlige. Det er Zero. Ja, nej. Dårlige Sprite, den du har 3 den billige udgave, den billige udgave, den der. Det er også 7 op. Ja, nej, det er mig. Hvad er det? Det er den der koster 2 kroner og nettet, den der store. Du kan også få en Cola Jolly. Så den billige topform, siger ja. Jeg kunne ikke huske, jeg kan så sige, at I begge to tager fejl her. Hvad var det? Hvad? Det er Carlsberg Sport. Ja, så tager vi sodavand nummer 3. Det er i hvert fald en Pepsi. Ej, jeg føler, at jeg begynder at græde. Jeg er sur over for dig. For dig. Hvad er din kæft? Det er en 100% Pepsi. Jeg kan mærke. Det er i hvert fald en sodavand. Der er sport. Fuck, du er blå. Okay. Jeg kan lade. Giv mig en lille. Jeg ved, hvad det er! Og lige kæft, jeg starter. Og vent til, jeg siger med at. Nu starter. Nej. Vent lige, jeg skal lige sætte på. Ej, den har jeg smagt før. Så er det 20 sekunder. Det er topform, og det er en udvikler. Wow. Ej, fy, du sagde, det er galt. Jeg skal hjælpe ham der. Det er en topform. Fuck, jeg elsker den her. Hvorfor kan jeg få et ledetråd? Det er en billig sodavand. No. Det er top form light. Nej. Jeg kan ikke sige, hvad det er, fordi det er. Det er top form. Bianca, du får 20 sekunder. Det er top form. What? Jeg kan du næsten. Siger top form. Ja, jeg siger top form. Jeg kan næsten. Ja, du starter. Det er orange. Ej, så det er fucking den der billige orange. Det er den billige orange. Ej, fuck dig. Er det dit endelige svar? Ja, det er. Igen tager jeg begge to fejl. Hvad er det? Helt bare bros. Nej, du siger det! Sodavand nummer 4. Og det er Pepsi. Jeg det er en Pepsi. 100%. Okay. Ja, det er 64. Det skal vi ikke gøre den nu. Han har allerede fået sit glas. Nej, jeg er ikke med. Det er, hun er, nej, han er gang med helt op til dig, tror jeg. Faktisk gør jeg det til dig.
Og så giver du ud til hende. Tak. Ja. Din glas. Rigt vand med en drink. Og vand med en duft. Okay. Vand med en drink, vand med en duft. Du så Andreas, du får 20 sekunder nu. Det er Pepsi. Det er den dejlige Pepsi. Så jeg kender. Det er ikke Pepsi. Nej. Jeg på en måde, jo. Jeg drikker dem hver dag, mand. Jeg skal lige tjekke op den originale Pepsi eller en Pepsi Max. Originale. Nej, jeg er gået 20 sekunder. Hvad gør du så? Hvad er det så? Det er Pepsi. Og det er ikke Pepsi Max. Nej. Hvad er det endelige svar? Kom så med det. Det smager kraftigt, når du sætter på hinanden, men jeg tror, det er det. Det er fandme svært, det er Pepsi mere. Eller er det ikke cola? Ej, jeg tror faktisk, det er cola. Nu bliver jeg Nu bliver du syg og rent, jeg kan ikke sige mere. Sid lige stille. Ej, det er ikke cola. Prik en sidste sår, og så prøv at smage. Bare helt at være ærlig. Jeg ved det ikke, jeg gætter på cola. Okay, det er ikke, at du får 20 sekunder. Du får 20 sekunder nu, og så lidt ekstra tid, som Andreas. Men jeg tror faktisk, bare du kan dufte enten af en cola, men du kan også godt dufte den der kirsebærpils. Ej, jeg er virkelig... Hvis det er Pepsi Max, så græder jeg virkelig om natten. Han griber den! Du får slaten! Er det den dårlige cola? Det er den gode cola, det er den gode cola. Du får lige 10 sekunder ekstra, ligesom Andreas til. 1, 2, 3, 4. Det er den gode cola. Hvad er der svaret på? Det er den gode cola, den der. Den rigtige cola. Ja, den rigtige. I begge to har taget fejl. Den Pepsi Max. Hvad? Hvad stadig? I cykler mig. Den gode cola. Sådan er den. Da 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 da. Det kunne jeg godt tænke dig videre. Wee. Det er der, jeg så er i. Det er Gucci og Emi. Kapun, kapun. Hvad drikker hunden af? Skål. Okay, Andreas, her, du må ikke dufte sætningen, og det kunne du heller ikke gerne. Nej, Andreas! Det jeg snakker. Jeg snyder overhovedet ikke. Er det mit glas der? Ja, og Andreas, du får 20 sekunder nu. Hvorfor er det så meget svært? Okay, det er orange. Det er decideret orange. Hvis vi ikke på den her rigtig, så bliver jeg sindssygt skuffet. Ja, det er enten den billige Fornesso, eller Nicoline. Jeg tror, det er Nicoline. Tror du, det er Nicoline? Jeg tror, det er Nicoline. Så prøver du. Der skulle ikke noget i. Du skal jo bare drikke for helvede. Det er Nicoline eller squash. Du tager squash. Jeg tror måske faktisk, det er squash. Gætter på squash. Gætter på squash. Ja. Bianca, du får endnu et point. Ja! Yeah! Ja, altså, jeg drikker sodavand hver dag. Ja, det er sådan stolt. Ja. Så tager vi sodavand nummer 6. Og Andreas har bedt om 10 sekunder mere nu til at tænke, fordi han har været... Det er fordi, jeg er så god. Han har været lidt uheldig med sin sodavandsvær der. Det er fordi, Bianca snyder. Så vi tager den så næste sodavand. Kan Bianca ikke starte for nu af, fordi jeg synes altid, det er mig, der skal starte. Fint nok, så får Bianca lov til at starte. Ja, tak. Det er også damerne først, så... Det er derfor, det er også mig først, men det er godt for at blive at sige. Du får lov til at få 20 sekunder fra nu af. Hvad? 20 sekunder. 20 sekunder. Hvorfor er du sådan med Kai? Jeg flikker ikke. Den smager af ingenting. Er det dansk vand? Er det fucking dansk vand, du drikker? Det er sløt. Stopper din tid. Hvad er dit svar? Nej, er det dansk vand? Ej, er det kan jeg ikke sige. Må jeg få den smag for mig? Jeg har lyst til at smage nu. Nu får du 20 sekunder også. Ej, det var 30. Har I opblandet et eller andet? Jeg tror, det er dansk vand. Det er de der... Det er dansk vand med... Fileblomster eller sådan noget? Ej, ja, de der fine, man køber de der blå flasker. Det er sikkert noget helt andet. Altså, det er en rigtig dårlig solvand, der har lov til at stå længe. Ja, det er en klog dansk mand. Du har stadig 10 sekunder. Nej. Du skal prøve. Hvorfor tager I ikke en større tårer, mand? Det er jo derfor, I ikke kan smage morgen. Ja, fy for sagen, det smager dårligt. Det er en lille blå. Det er fint. Det er dansk mand. Ja.
Fuck, I er dårlige begge to. Hvad er det? Det er en Cola Zero. Hold... Ej, hvad? Hvad? Hold kæft, den smagte dårligt. Fuck, den smagte dårligt. Hold kæft. Så tager vi den sidste solavand, jeg skal lige tage kæft. Som gælder for 2 point. Ja, Andreas er det. Den gælder for 2 point, hvis de kan få den rigtig. De skal også have lidt. Okay, det er en Coca-Cola ægte. Hvad er det, man sidder gæt derovre, du får den ikke rigtigt? Ja, yeah. Du skal nok til at smage den først, før du får den rigtigt. Så, hvem har lyst til at starte med at smage? Mig. Hvad er Bianca, kan jeg sige? Ja, men det første som altid. Nu skal jeg jo syge mig den her gang. Du skal bare lade være med at lukke øjnene. Og, ja, hvis I ikke har set det, så er det den her solvand. Og, det starter nu fra 20 sekunder. Lugter det cola? Sæt mig min gode cola. Og smager af agurk. Ej, jeg hader agurk. Er det den dårlige Sprite? Den dårlige Sprite. Ja. Vent. Tiden er gået. Bitch, det er bare meget for at sige, at det er den dårlige Sprite? Hvad er der ellers? Så får du 20 sekunder, Andreas. Giv mig. Hvad er det givet? Det er en Sprite, tror jeg. Hvad fanden kan det være? Ja, jeg ved hvad det er. Så er det gået 20 sekunder. Det er en topform. Ja. Yeah. Skal jeg sige hvilken slags? Tør du virkelig at se hvilken slags topform det er? Det er bare en topform. Jeg er kamera. Det wow. Er korrekt. Ja, fucking tak, oh my god. Og det betyder, at Andreas har fået 1 point. 2. Nej, det er det første point, jo. Nej, 1. 1 point. Og jeg har 2. Og Bjarke har 2. Og hvad var det? Og derfor kan vi afslutte den her video nu med en flot sejr til Bianca herovre. Yay! Woo! Og ja, det var det for den her video. Jeg håber, I kunne lide den, og jeg håber, I vil give den her video et kæmpe like. Og tusind tak til jer to for at være med. Tak fordi vi måtte. Og husk at kommentere videoen, hvis du vil se mere på Kavis. Og hvis I vil se flere af de her smagsteste, så må I gerne lige sige det, for så laver I nogle flere. Og ja, så må I have en god dag derude.